aikaa ja nui. Så smide net dernede, så. Ja. Jeg tror, jeg skal længe væk herfor, den kan være på overhovedet. Skal du lægge netten? Hva? Ja, ja, hvis den ligger netten, smid den netten ned. Er klar? Okay. Wow, hva'? Hæftigt svin, man. Den er fandme fin. Den går nok flot. Kan du vippe lidt opad, så den der får mere fedt, så ikke har så meget undersiden af den. Ja, det er fandme godt, det der. Flot, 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 fedt. Jeg er bare klar. Det var stærkt. Jeg vil gerne fange en. Perfekt. Sådan en, vi så derovre. Samme. Det er stille og roligt, den bare sutter afsted derude. Nu skal I se systemet, han griner af.